Et forårsbud af Sophus Clausen. Et forårsbud, en vårblomst har atter kysset mig, og kær og ung og sjælsom er min kærlighed til dig. Og intet har en skærhed som min ømme drøm om dig. Ak, unge fine vårblomst, langt renere end jeg. Guds sol, lad våren leve, lad med sin lyse streng det unge forår spire. Det unge forår spire.